En af mange aktiviteter på kvindernes internationale kampdag, landet og verden over, var en happening foran Finansministeriet, arrangeret af Landsforeningen for Socialpædagoger. LFS og venner aktionerede i dagens anledning under navnet Nyliberale Ballademager. De nyliberale ballademager takkede den røde regering for ikke at være rød, og glædede sig over, at regeringen står fast på en blå politik. Ja, det er jo et smukt arrangement, vi har i dag. Og jeg har jo lavet en lille tale til dagens anledning. Kære nyliberale ballademager. Vi er samlet her i dag for at hylde den røde regering. Ja, jeg troede ikke, det skulle ske. Men de røde har set blålysen og fører nu endelig en korrekt politik. Den politik, som vi i årevis har vidst var det rigtige. Kvindekamp er umoderne. Ligesom den danske model er et levn for fortiden. Ligeløn er ikke et problem. Kvinder skal og må forstå, at vi har en krise. Mere vil have mere, siger de fattige. Ja, siger aktionærerne. Med champagne, høj cigarføring og kampråb fejrede de nyliberale ballademager de fortsatte nedskæringer i den offentlige sektor. Nedskæringer, der rammer kvinder hårdere end mænd, og som er i direkte konflikt med ligeløn, og som vil øge gabet mellem mænd og kvinders livsindkomst, samt selvfølgelig også gabet mellem mænd og kvinders pensionsopsparinger. Der er mange, der siger, at de er i tvivl med farverne. Kom sig, kom så. Rød og blå passer fint sammen. Vi danskere skal forstå, at vi ikke har fattigdom. Fattige, det er dem i Afrika. Så stop kynkeriet. Vi har det godt i Danmark. Skål! Vi har brug for reformer. Vi er i krise. Mådehold. Så synes jeg, vi alle sammen kigger op, og så vil jeg gerne sige tak for nedskæringerne i den offentlige sektor. Tak for skattelettelser frem for velfærd. Tak for vækstpakken og bankpakker. Og så noget lidt frækt, det lavede i går. Vi siger, privat er hot, offentlig not. Privat er hot, offentlig not. Privat er hot, offentlig not. Skål! En buket med blå blomster blev afleveret til Finansministeriet med en besked om at hilse finansminister Bjarne Corydon og sige mange tak fra de nyliberale ballademager. Efter nogle uger med vrede over regeringspolitik fra især offentligt ansatte studerende, ikke mindst de 25.000, der demonstrerer mod nedskæringer på SU'en i sidste uge, var der endelig lidt støtte at hente for regeringen på Slotspladsen i dag. Bjarne og Helle længe leve! Hurra! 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 Og så det lange! Hurra! Hvor er det dejligt at være sammen med nogen, der forstår hinanden.